Det er kriminalbetjent Amanda Davidsen. Jeg har brug for backup. Hej, chef. Hej, Mia. Hvad fanden er der sket på mit billager i dag? Jeg ved det ikke, chef. Altså, det kan jo være, det er en af de andre bander, der prøver at overtage magten fra dig. Kan du høre, hvad han siger? Er du klar over, at jeg har mistet fucking mange penge i dag? Det kan da godt være, det er en af de andre bander, der prøver at tage over. Men for en person som dig, der burde det ikke være noget problem at finde ud af. Husk, hvad jeg betaler dig for. Du skal ikke skuffe mig en gang til. Så ved du godt, hvad der kommer til at ske. Forstår, chef. Jeg er så glad for at have dig i mit liv. Jeg er bare så glad for, at vi er sammen. Så jeg nogle gange virker lidt urolig, så er det bare fordi, at jeg... Fordi hvad? Hvis de kriminelle jeg arbejder med, hvis de en dag opsøger dig, og du kommer til skade, så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Der sker ikke noget. Vi har hinanden. Vi passer på hinanden. Og du passer på mig. Du har trænet mig. Alt er godt. Situationen er fuldstændig ubærlig. Det er jo ikke meningen, at man skal begrave sit eget barn. I sidste uge, der snakkede vi om, at du skulle prøve at sætte ord på nogle af de følelser, du har. Vil du prøve på det? Tom. Sort. Jeg kommer aldrig mere til at se det. Det er en svær erkendelse at komme til. Det er rigtig godt, du er nået dertil. Men det er hårdt. Sidste uge, der nævnte du også ordet trist. Ja. Kan du uddybe det lidt mere? Jeg vil også bare så gerne. Om jeg kunne være for min søn også. Din søn, siger du? Har du fået snakket med ham om, hvordan du egentlig i virkeligheden har det? Jeg ved, han kæmper jo også med de samme følelser med at savne sin søster. Når jeg vil snakke med ham, så låser han sig bare inde på værelset, og så låser jeg mig selv inde. Michelle, jeg synes, du skulle prøve at finde modet og tiden til at sætte dig ned og tale med din søn. Og så få fortalt ham, hvordan du i virkeligheden har det, hvad du føler. Men også give ham plads til at fortælle, hvordan han har det. Ja. Du skal huske, at
mennesker, vi sørger alle sammen individuelle måder, og det er helt okay. Men tiden, den er desværre ved at være gået for i dag. Ja. Husk, at sorg, det er kærlighed. Jeg ikke længere har noget sted at bo. Vi ses i næste uge. Tak. Hvor blev du af? Undskyld, der kom noget i vejen. Der kommer altid noget i vejen. Nå, men jeg fandt våbnet på grund af dig. Så tak for oplysningerne. De 2 mænd, de er jo ikke villige til at samarbejde, så de er døde nu. Mændene, de arbejdede for John Carlson. Ved du, om John han har en forsendelse på vej med narkotika eller våben? Ja, jeg har hørt en lille fugl synge om, at der nok er en ny forsendelse narkotika på vej i morgen. Forsendelsen kommer til at ligge i en bil, som John ejer. Han bruger nok også sit eget billærer. Det er Nick Olsen, der kommer til at hente den. Hvor og hvornår i morgen? Kl. 14. I et lukket område nede på havnen. Ja, så skal der scores. Skal du aldrig have en familie? Måske. Lige nu nyder jeg bare at være single. Du skal du nok finde en på et tidspunkt. Hvad er status? Har du fundet ud af noget? Nej. Altså, der er ingen på gaden, der ved, hvem det var. Kan du huske, hvad jeg sagde sidst? Hvis du ikke fandt ud af noget? Jeg skærer dig i små stykker, og så giver jeg dig til hundene. Jeg skal nok finde ud af, hvem det var. Jeg lover det. Måske skulle jeg bare dræbe dig nu. Du har 24 timer. Forsvind herfra. Hej skat. Haft en god dag. Så skat. Den var din dag. Den var okay. Jeg kan jo ikke fortælle i detaljer, men det kan du jo have. Når nu jeg bliver færdig med den sag, jeg arbejder på, skal vi 2 så ikke ud og rejse sammen? Der er os 2. Jo. Er du sikker på, at der ikke er noget i vejen, skat? Jeg ved godt, dit job er farligt, og hvis du bruger for at snakke om noget, så lytter jeg. Jeg er her for dig. Der er ikke noget i vejen. Og du behøver ikke at lave en psykologisk analyse på mig. Jeg laver jo heller ikke en psykologisk analyse på dig. Jeg prøver bare at være en god kone. Jeg synes bare, at det er lang tid siden vi 2 vi har været ude at rejse sammen. Det er en prins. Husk vores første date. Jeg er simpelthen så glad for, at du havde lyst til at tage helt til Aarhus. Bare for at mødes med mig. Selvfølgelig.
jeg må indrømme, at jeg er blevet lidt nysgerrig. Det er jeg da glad for. Kommer du fra Aarhus? Ja, jeg er fra Aarhus. Ja. Jeg har faktisk boet her hele mit liv. Altid? Ja, jeg har faktisk altid boet. Hvad med dig? Jeg har boet sådan rundt omkring, men lige nu bor jeg i Esbjerg. Hvad laver man i Esbjerg? Ja, hvad laver man i Esbjerg? Jeg endte i Esbjerg, fordi jeg havde min praksis. Jeg fik en praksis. Som hvad? Psykologi med speciale i børn og unge. Nej, det er bare spændende på en anden måde, tror jeg. Jeg er glad for det, men det er meget intens. Men jeg har været det i mange år nu. Jeg er rigtig glad for det. Du er simpelthen så smuk. Tak. Jeg kan næsten ikke få nok af bare så at kigge på det. Jeg er helt... Jeg er så betaget af dine øjne. Skal vi drikke ud, og så gå videre måske? Har du lyst til det? Så lad os det. Ja, den glemmer jeg aldrig. Det var virkelig en helt fantastisk dag. Det er politiet. Stå stille. Er du godt klar over, hvem jeg arbejder for? Stå stille. Stå sgu da stille, slap dig af. Hvor er stofferne? Jeg har kun én ting at sige til dig, Kælling. Advokat. Sig mig, hvor de er, så lad det gå. Advokat. Jeg ved, du arbejder for John Carlton. Og jeg ved også, at der skulle komme narko i bilen, som er registreret i Johns navn. Så du kan fortælle mig, hvor det er, og så skal jeg hjælpe dig med at få mindre tid i fængsel. Du arresterer min klient uden en arrestordre. Der er hverken narko på ham eller i bilen. Du har ingenting. Mine kilder, de fortæller mig noget andet. Så Nick, han kan bare sige sandheden. Hvor meget vil du have? Jeg kan anholde dig lige nu for at bestikke mig. Amanda, er det ikke? Du spiller et farligt spil, du aldrig kan vinde. Vi er færdige her. Gå ikke for langt væk. Hold på dig. Har du sagt noget til politiet? Nej, chef. Michael kommer og hjælper mig, så din plan virker perfekt. Men hvordan vidste du, politiet vil komme? Efter uheldet sidste uge, der havde jeg på fornemmelsen, det ville ske. Hvem er på sagen? Kriminalbetjent Amanda Davidsen. Rigtig møgkælling. Jeg tror, der er en rot i blandt os. Er det dig? Din klamme rot.
Men du har nosser. Det kan jeg godt lide. Tag og fis af. Hold lav profil. Du hører fra mig igen. Hvad laver du? Jeg er lige ude at score. Hvad så? Vi skal mødes. Der er noget, der ikke stemmer med den information, du har givet mig. Nu? Ja. Jeg går over til Skræddergården om 10 minutter. Vil du have en drink? Nej. Hvordan vidste du, at det var Nick, der ville afhente den forsendelse? En af mine stridsekilder arbejder også for John. I første omgang spurgte han mig. Jeg sagde nej, men han insisterede. Så vi blev enige om, at han kunne rende mig. Hans navn? Amanda. Det kan jeg da ikke fortælle dig. De dræber mig. Du får beskyttelse. Ved han noget om mig? Nej, selvfølgelig ikke. Jeg udleverer ikke mine kilder. Det er så tydeligt, at der er politikorruption i omløb, og jeg ved ikke, om jeg kan stole på. Nej. John har folk overalt. Det er næsten ikke til at tro. Jeg har en kollega. Og måske ved han noget, eller kender nogen, der kan hjælpe dem. Jeg ringer til dig i morgen. Kender du John Carlson? Esbjergs største gangsterboss. Ja, det tror jeg har hørt om ham. John har en forsendelse af narkotika på vej, og han vil gerne have, at du skal hente det og aflevere det til ham. Mig? Har han ikke et hav af stikkerantdrenge som dig til den slags? Nævn din pris. Det er ikke et spørgsmål om penge. Hvis politiet dukker op, og jeg vil knalde, så sidder jeg i spjældet i lang tid. Du er heldig, fordi jeg er kriminalbetjent, og jeg får det ud af situationen. Svaret er stadig nej. John tager ikke et nej. Det kan godt være, at du er Johns hund, Amir. Men det er jeg ikke. Vi kan dræbe dig! Forstår du det? Kan vi mødes om lidt? Det kan vi godt. Så mød mig på Esbjerg Havn, i nærheden af Esbjerg City Beach. Er der noget galt? Det kan jeg ikke sige til dig over mobilen. Okay, jeg sender en adresse til dig. Kom derhen, så bliver vi ikke forstyrret. Okay. John, jeg skal mødes med Amanda, så jobbet bliver fuldført om en times tid. Ja. Det var dejligt, at du lige havde tid til at mødes med mig. Så let. Hvad er det galt? Jeg arbejder på en sag, og jeg har en mistanke om, at der foregår politikorruption.
Og jeg vil gerne bede om din hjælp til at stoppe det. Altså, du ved godt, at vi bliver kaldt for rotter på arbejde, hvis der vi gør det. Ja, det er jeg da røvlig glad med. Jeg har den her kilde, som fortæller mig, at en eller flere kriminalbetjente er involveret i politikkorruption. Og kilden vil ikke fortælle mig kriminalbetjentens navne. Har du bemærket noget her på det sidste? Nej. Men jeg er med på den. Så hvad er din plan? Du skal overvåge vores afdeling. Hemmeligt. Okay. Og du må ikke sige noget til nogen. Og du må heller ikke sige noget til politichefen. Ikke før vi har alle beviser. Hey! Det er bare forretning. John, det er færdigt nu. Hej skat. Det er bare mig. Jeg vil bare høre, når du kommer hjem. Elsker dig. Hej Susan. Amanda. Hun har været ude for en ulykke. Nej. Rolig, kom. Trækker du vejret ind? Så sigter du. Er du klar? Jeg prøver. Okay. Sådan. Du ramte plet. Jeg savner dig, skat. Du er min eneste.
Så slap dog af. Er du Ashley Davidson? Er du en af Amandas kollegaer? Må jeg ikke komme ind? Jeg kan fortælle dig om Amanda. Du ser aldrig, hvad du hed, baby boy. Jeg hedder Morten. Jeg arbejder som mand stikker. Og jeg er med hendes ven. Hendes ven. Hvis du er hendes ven, hvorfor er hun så ikke her? Endnu? Det er et godt spørgsmål. Amandas kollega har noget at gøre med hendes forsvinden. Hvorfor tror du det? Amanda havde mistanke om politikorruption. Hun var på en våbensmuglersag efter gangsterbossen John Carlson. Det viser, at hun havde ret. Flere af hendes kollegaer arbejder for John. Jeg ved ikke, hvor mange, men jeg vil ikke stole på politiet. Politiet har noget at gøre med det her. Inden min kone forsvandt, så mødtes hun med Amir Al-Hassan. Han må have været den sidste, hun har snakket med. Amir? Hvor finder jeg ham? Bare en Little London. Jeg skal nok hjælpe dem der. På mandag.
jeg gøre for dig? Jeg så bare, du sad her helt alene og tænkte, at du måske ville have selskab. Tag endelig plads. Du ser godt ud. Er du model? Skuespiller? Seriøst? Plejer den replik at virke på dig? Måske. Jeg er noget så kedeligt som psykolog. Er det så nu, jeg skal gætte, hvad du laver, eller vil du selv sige det? Jeg tænker som psykolog, så burde det ikke være svært for dig. Jeg siger det bare. Jeg er kriminalbetjent. Politi. Kriminalbetjent? Så kender du måske Amanda? Forsvandt. For noget tid siden. Hvad er det? Nu følger du med. Stille og roligt. Hvor er hun? Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Hvor er min kone? Hvis du ikke siger det, så... Hvis du ikke siger det, så... Jeg gør det. Du gør det. Du skyder mig. Du dræber mig. Du ved ikke, hvad hun betyder for mig. Bliv siddende. Du har hjerte til det. Det er nu det bedste, det her. Et godt glas cognac ude i det fri. Tag dig noget at drikke. Tak. Er alt okay hos dig? Jeg har en dårlig nyhed, chef. Jeg er blevet oplyst, at Amira er blevet dræbt. Blev hun dræbt? Af hvem? Hvad fanden snakker du om? Drengene er ved at finde ud af det. Hey, længe siden. Det er det. Så hvad kan jeg gøre for dig? Jeg har brug for nogle oplysninger. Amir Al-Hassan har dræbt min ven, Amanda Davidson. Jeg vil vide, hvem de andre korrupte stridsår er. Du er sindssyg. Du går efter politifolk. Faktum er, at alle arbejder for John Carlson. Det er jeg klar over. Oplysningerne er til Amandas kone, Ashley. Hun har tænkt sig at tage hævn op. Jeg har tænkt mig at hjælpe hende med det. Jeg skulle lige til at sige, at det lyder romantisk. Men det er et fejlspil for begge. Heldigvis så ved jeg, hvad der foregår i byens undergrund, ligesom dig. Kriminalbetjentene hedder Daniel Iversen,
Brian Christensen. John har også en advokat, Michael Ellemann, og en bodyguard. Men hvorfor gør du det her? Amanda hjalp mig ud af noget rod en gang. Jeg skylder hende det. Okay. Pas godt på jer selv. John og hans bodyguard. De er ikke dumme. De kommer til os for at få information. Jeg vil ikke være så bekymret. Ashley når dem, før de når os. Lad os håbe det. Sig til, hvis du får brug for hjælp. Jeg har fundet flere korrupte betjente. Brian Christensen og Daniel Iversen. De arbejder sammen med Mia, for nu henter de forsendelser i udlandet for John. John har også en advokat. Michael Ellemann. Hvor finder jeg Daniel? I en lejlighed lidt ude for Esbjerg. Jeg kan hjælpe dig med. Hej Daniel. Kan du mig? Er du alene? Det tager jeg som ja. Vågn op. Er det okay? Hvor er Amanda? Hvem er Amanda? Amanda Davis. Din kollega. Det finder du aldrig ud af. Hvad har I gjort ved hende? Bedrag dig. Hvor er hun? Det finder du aldrig ud af. Aldrig. Hvor er min kone? Hvor er min kone? Ja, jeg ved det sgu ikke. Hvad er andet? Hvor er Brian? Brian? Hvad er det for en Brian? Hvor er Brian? Brian? Jeg tror sgu, han er ude som en flaske. Det rager jo egentlig heller ikke dig, din fucking kælling, mand. Nå, drenge. Sidste omgang. Og det er min. Fuck, chef. Jeg var lige ved at nakke dig. Fuck, mand. Chefen vinder altid. Ja, han er jo ikke chef for ingenting. Om I så var på samme hold i 3, så ville I tabe alligevel. Tag du den bare. Det er sikkert ham, din kæreste. Det er kriminalbetjent Brian. Det er modtaget. Hvad så? Hvem fanden lægger sig ud med mig? Jeg skal nok undersøge det, chef. Det kan jeg fandme love dig for, du gør. Tag dig og kom i gang, din pækspiller. Rolig nu. Jeg er afsted! Hvem er efter mig og dræber mine folk? Hvad skal jeg sige? Jeg ved det ikke. Lad være at spille dum. Du ved udmærket godt, hvad der sker her i byen. Det kan godt være. Jeg kender ikke nogen.
Kan du mærke varmen, Jack? Kan du mærke kulden, John? Jeg kan blive ved hele dagen. Jeg skal bare have et navn. Det er en kvinde. Du aldrig finder. Og det er fordi, hun finder dig først. Hvilken kvinde? Svar mig! Hvilken kvinde? Du ved det ikke endnu. Men du er en død mand. Og de andre fucking røvhuller også. Få den svans væk herfra. Sviner mit gulv. Skat. Jeg er stolt af dig. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig, skat. Kraftedeme sådan. Advokat Michael Ellemann. Hvad skal du have hjælp til? Kan du ikke sige her, hvad det handler om? Hvad har jeg gjort dig? I tog mit livs kærlighed fra mig. Det var ikke mig. Det var John. Hjælp mig hen på hospitalet, så skal jeg nok hjælpe dig. Tak for oplysningen. God aften og velkommen til nyhederne kl. 19 på Downtown Esbjerg News. Kriminaliteten stiger i Esbjerg. I den seneste tid er 3 kriminalbetjente og en ukendt mand blevet dræbt. Ifølge politiets oplysninger er manden tilknyttet bandemiljøet i Esbjerg.
I eftermiddags blev forsvarsadvokat Michael Ellemann også dræbt. Politiet efterforsker sagerne, men mener ikke, at sagerne er tilknyttet hinanden. Politichef Susan Hansen er med os i studiet. Lad os høre, hvad hun har at sige til situationen. Mange tak. Jeg går direkte til sagen. Er der bandekrig i Esbjerg? Det kan jeg ikke sige med sikkerhed. Og jeg kan ikke komme med detaljer til hver enkelt sag, som vi er i gang med at efterforske. Så du afviser det ikke? Bekræfter du hermed, at der er bandekrig i Esbjerg? Ingen kommentar. Vi følger situationen nøje her på Downtown Esbjerg News. Hvorfor laver du altid sådan en mystisk entré? Fordi det gør oplevelsen så meget mere spændende. Ved du hvad? Du burde have været kriminalbetjent. Så kan du bruge det til sådan rigtig at snige dig ind på dine fjender. Hvad er det, der er så vigtigt, at det kan siges i en telefon? Jeg arbejder på den her sag, og jeg har en mistanke om, at der foregår politikkorruption. Og jeg er så tæt på at afsløre det. Men jeg vil have, det kommer i medierne. Er du interesseret? Jamen, har du nogle beviser? Har du lydfiler, eller billeder, eller papirer, eller video? Det har jeg næste uge. Okay. Så ring til mig, når du har det hele. Og så sender jeg dig en mail, og så kan du overføre materialet der. Okay. Jeg er ked af det, der skete dengang imellem os. Du forlod mig. Ja. Men du vil heller ikke med mig. Nej. Vi var nok lige gode om det. Jeg vil altid have følelser for dig. Det er for sent nu. Jeg har jo Ashley. Hun er heldig. At hun har dig. Vi ses. Ja. Min ven døde i går. Det er jeg ked af at høre. Hvad skete der? John. John. Vi skal nok få ram på ham. Hvad hedder din ven? Han hedder Jack. Altid Jack og mig mod verden. Det er ham, der skabte os oplysninger mod John. Nu er han død. Jesus skulle have hævn. John havde fået sendt til narko på vej i morgen.
Hvis du rammer den, så er han på røven. Han kommer ikke til at vide, hvad der har ramt ham. For Jack. For Jack. Ingen fejl i dag, drenge. Ingen telefoner og ingen omveje. I gør præcis, som jeg har fortalt jer. Er det forstået? Ja, chef. Er det forstået? Ja, chef. Få så pakket den bil og kom afsted. Lad være nu, fucker mig! Fik du en? Jeg ved det ikke. Jeg ved præcis, hvem jeg fucker med. Har du hørt fra Brian eller Nick? Nej, min ven. Men jeg vinder det her spil. Tro på det. Sig frem. Hvad så? Jeg dræber den fucking kælling! Hun har virkelig kostet mig mange penge den her gang. Hvad gør vi så nu, chef? Find en, der ved, hvad der foregår her i byen. Modtaget. Vi kigger på det. Ja, det kan jeg kraftedeme love dig for, I gør. De fede læs lort. Skål. Skål. Hvordan får jeg fat i resten af Johns crew? Efter i aften har John kun 3 mænd tilbage. Brian, Nick og hans bodyguard. Men de jagter dig nu. Der går nok heller ikke længe før de kommer til mig efter informationer. Så må du fortælle dem sandheden. Der skal mere end våben til at stoppe mig nu. Det er Morten. Ja, jeg er på vej.
I morgen. Morten? Nu passer du på, ikke? Og hvis der bliver problemer, så ringer du. Er det en aftale? Det er en aftale. Ved du, hvorfor du står der? Du ved, hvad der sker i byen, og jeg skal vide, hvem der har bumpet mit billager. Og hvad får jeg ud af at fortælle dig det? Du kan blive ansat med mig, eller så kan du få en plads i en kiste. Så skal vi vel tage løn. Hvad hedder den kælling? Ashley Davidson. Og hvem er hun? Sidst jeg hørte, var hun psykolog. Hold din kæft! Vent lidt, John. Jeg har hørt dit navn før. Ja, det er Amandas kone, Ashley. Er du sikker? Helt sikker. Hvor finder jeg den kælling henne? Det ved jeg da ikke. Hvem er du? Jeg ved, hvad du hedder Anna. Jeg er ked af at høre det med din kone. Jeg kondolerer. Jeg kendte Amanda rigtig godt. Men jeg er her i dag, fordi jeg er journalist på Downtown Esbjerg News. Og Vent jeg lidt. Er du kommet her for at interviewe mig om min kones død? For så kan du godt smutte. Nej, det er jeg ikke. Så fortæl. Mig og Amanda, vi gik på gymnasiet sammen. Vi var kærester. Det er lang tid før I møder hinanden. Men så tog jeg til USA for at blive journalist, og ja, Amanda ville ikke med, så vi slog op. Amanda har aldrig sagt noget om dig. Nej. Det forstår jeg også godt. Jeg var ikke en særlig god kæreste dengang. Men mig og Amanda, vi mødtes, inden hun døde. Fordi hun sagde, hun var i gang med at afsløre noget politikorruption. Er det noget, du ved noget om? Vent lidt. Det er simpelthen så typisk for jer journalister. Så kommer du her, og vi hygger os. Så smalltalker vi lidt. Og så jeg synes, du skal gå. Tæller til 3. 1. Nej, okay. Slap nu af. Undskyld. Lad mig lige starte helt forfra. Vidste du overhovedet noget om, hvad Amanda lavede? Jeg ved alt. Så hvem dræbte Amanda? Så vi er venner nu. Hvordan ved jeg, kan stole på dig? Jeg holdt også virkelig meget af Amanda. Du kan regne med mig.
Amanda. Amanda forsvandt sammen med hendes kollega Amir under en våbensmuglingssag. Amir han arbejder for John Carlson. Gangsterbossen. Men han er ikke det eneste. Daniel og Brian, Amandas kollegaer og kriminalbetjente, de er også i lommen på ham. Jeg har taget mig af Amir. Ham den anden. Og lad os sige, at John Carlsons lille billærer det er også væk nu. Så nu mangler jeg bare John Carlson, hans bodyguard, og så ham den anden. Og så ham den anden. Jeg har rapporteret omkring det her i nyhederne. Og jeg genkender alle de navne, du nævner. Men der er et eller andet, der ikke går op. Der er en eller anden person mere. Ved du, hvem det kan være? Du tænker på Jack Wilson. Han kender alt til undergrundsmiljøet. Det har jeg sagt til hans ven, som er min ven. Og sammen så fældede vi John. Jeg har brug for et eller andet. Amanda, hun sagde, at hun havde materiale, lydfiler og sådan noget, men hun døde, inden hun nåede at give det til mig. Har du et eller andet, jeg kan bringe? Jeg har lydfilerne. Men dem sender jeg til Susan, politichef. Susan? Mhm. Hende kan du ikke regne med. Hun er uærlig. Er du sikker? 100% sikker. Send dem til mig. Du kan stole på mig. Godt. Så får du dem i morgen. I morgen. Dit næste mål er Nick Olsen. Resten er sendt til din mobil.
Du er fucking syg i hovedet, ligesom din kone. Hvor er John og de andre? Jeg er loyal over for John. Han er min bror. Den familie, jeg aldrig havde. Min fucked up kone. Brugte det meste af sit liv på at få mænd som dig spadet ind på livstid. Mig? Jeg synes, du fortjener at ryge direkte i helvede. Og din familie og dit broderskab, det kan du sætte skråt op i røven. Du får en chance. Hvor er John? Hvad så, Brian? Har du hørt noget fra Morten? Nej, jeg har ikke hørt en skid fra den idiot. John, er du sikker på, at du kan stole på Morten? For at være helt ærlig, så er jeg i tvivl. Det er John. Hej John. Er det dig, din fucking kælling? Hvor er du? Det skal du slet ikke bekymre dig om. Jeg skal satme nok finde dig, og så bliver du skåret i små stykker. Så må vi jo se, hvem der finder hvem først. Politichef Susan Hansen. Tjek din mail. Hallo? Ashley? Hallo? Er du okay? Du skal ikke spørge til mig. Hvad har du tænkt dig at gøre ved lydfilerne? Først så skal du fortælle mig. Hvorfor kom du ikke til mig? Du ved jo det hele. Der er 2 personer, der har fortalt mig, at du ikke er til at stole på. Og alligevel så er jeg her nu. Så hvad er dit næste træk? Det er jo ikke noget skakspil. Ligesom Amanda, så er jeg en ærlig person. Virkeligheden er den, at du har dræbt en del mennesker. Og det kan politiet ikke se bort fra. Du kan vælge at gå med mig, og så skal jeg sørge for, at du får mindre tid i fængslet. Fuck dig. Fuck dit fængsel og fuck dit politi. Amanda, hun var en ærlig person. Amanda, hun er død. Hvem er du, Susan? Hvem er du? Og hvilken side er du på? Du skal ikke gå efter John, Brian og Bodyguard. Det er min opgave. Det er politiets opgave. Dit job. Hvis du var kompetent til dit job, så sad vi ikke i den her bil og havde den her samtale. Fuck! Fuck!
Er det, hvad jeg tror, det er? Jeg har sendt filerne til Susan. På en fake mail. Du har gjort det samme til mig. Ja. Men nu får du dem her. Tak. Så hvad sagde Susan? Jeg sagde, lad os sige, hun har fået en chance til at vælge, hvilken side hun vil være på. Hey. Jeg kan snart ikke mere. Som om jeg er ved at gå i stykker indvendigt. Du er stærk. Det kan jeg se på dig. Du skal nok klare den. Politichef Susan Hansen. Jeg er på vej. Vi aftalte, at du ville lade mig køre min forretning, og jeg vil lade dig gøre dit job. Vi kan ikke rende og slå hinanden ihjel på gaden som vilde hunde. Vilde hunden? Jeg vidste jo ikke, at det ville gå så galt. Hvad vil du gøre ved det? Du ved godt, hvad der sker, hvis du ikke får ryddet op i det her. Hvad fanden bilder du dig ind? Dræb Ashley. Og så skal jeg nok tage mig af resten. Du ved godt, at jeg er den eneste, der kan få dig ud af det her. Er det forstået? Det bliver ordnet i morgen. Ja, det håber jeg for din og min skyld. Hvad så, Morten? John er hjemme i morgen. Adressen er sendt til dig. Er du okay? Pas på dig selv. Morten? Hallo, Morten? Fuck. Hvad så? Jeg vil bare se, om du er okay. Jeg har det fint. Det hele slutter i morgen, og så rejser jeg. Du behøver ikke at gøre det der. Og du behøver ikke at tage afsted. Men hvis du rejser, så tager jeg med dig.
at blive efterlyst. Din familie. Smadrer din karriere. Du kommer til at miste alt. Ja, det er rigtigt. Men jeg vil gerne. Men jeg vil ikke have dig med. Jeg synes, du skal gå. Gå! Hvad laver du her? Du havde ret. Susan er korrupt. Det kommer ikke bag på mig. Hvad skete der med John? John er død. Så hvad er planen nu? Amandas død kan ikke være forgæves. Hvornår udgiver du lydfilerne? I morgen. Hvorfor? Kunne du vente lidt? Bare indtil jeg har fået ordnet den der sag med Susan. Du behøver ikke at dræbe Susan. Du behøver ikke at gøre det her. Amanda kommer ikke tilbage af den grund. Kan du ikke forstå, at jeg er nødt til at gøre det her færdigt? Jeg beundrer dit menneskesyn. Hvordan vidste du, at jeg var her? Amanda til snakker, vi skulle hen på en weekendtur, så jeg tog chancen at komme forbi. Det er her, vi har aftalt at mødes, hvis noget skulle gå galt. Susan leder efter os begge to. Hun er korrupt. Jeg har tænkt mig at skyde hende, så du må hellere stikke af, for jeg tænker at blive for hit. Jeg skal ingen steder. Esbjerg er lige så meget min by, som det er din. Jeg har en idé. En idé. Hvis jeg logger ind herud, så skal du bare trykke på aftrækkeren. Okay. Okay. Ring til hende. Det er Susan Hansen. Du snakker med Morten Sørensen. Jeg har nogle informationer vedrørende Ashley Davidsen. Mød mig om en halv time. Adressen er sendt til din e-mail. Ja, det er modtaget. Hvorfor? Det er magt.
Penge? Hvis der ikke havde været nogen gangster, så har der heller ikke været nogen panser. John var kongen. Fuck John, jeg er dronningen. Hvis du ellers har tænkt dig at skyde mig, så kommer du til at flygte resten af dit fucking liv. Politidirektør Niklas Dalsgaard. Tjek din mail. John var kongen. Fuck John. Jeg er dronningen. Og så har jeg tænkt dig at skyde mig. Ja, den har jeg nu. Jeg synes bare, du skal vide, at det kommer i nyhederne i aften. Amanda fortjener, at sandheden kommer frem. Tak for de fine beviser. Men jeg kan ikke lade dig gå. Hvor er Susan? Vil du anholde mig? Så må du først fange mig. God aften og velkommen til Downtown Esbjerg News. En kilde har afsløret, at der har været korruption i Esbjerg politi. 3 kriminalbetjente, en advokat og en politichef har arbejdet for gangsterboss John Carlson. Vi er blevet oplyst, at de alle er dræbt af kilden, og politidirektøren har modtaget beviser. Kilden er efterlyst i Danmark og i hele verden. Vi følger sagen tæt. Du har ret. Jeg skal væk herfra. Hvor tager du hen? Jeg har lige været i Berlin. Jeg tror, jeg starter der. Jeg vil gerne sige tak. Tak for al din hjælp. Det er mig, der takker. Jeg smutter. Så pas på dig selv, ikke? Farvel. Og i lige måde, min ven. Hvad er din plan? Stik af. Hvorhen? Jeg har aldrig været i Paris. Hvad med Morten? Morten er rejst. Du sagde på et tidspunkt, at hvis jeg tog afsted, så ville du med. Ja. Mente du det? Ja, det mente jeg. Hvorfor? Fordi jeg har fået følelser for dig. Så du vil med? Kom. Lad os tage afsted. Jeg har jo aldrig sådan været ude og rejse på samme måde som dig. Men så skal du jo med mig. Ja, så skal vi ud og rejse sammen. Altså, vi skal til fedeste sted, jeg har været. Og allermest romantiske sted. Det er Paris. Paris? Ja. Vil du med mig til Paris? Ja. Jeg har aldrig været. Det er helt fantastisk.
Så skal vi skal i Eiffeltårnet. Det er alle i. Men det allerbedste, vi skal, det er, at vi skal ind i små gader. Og så ligger der den her helt fantastiske lille café, hvor vi skal hen og sidde og drikke en latte. Ja. Ja. Det er så romantisk. Skål på det. Skål. Latte og baguette.